I sidste afsnit blev julemanden taget til fange af en uhyggelig skikkelse. Et brev med et krav om 1 million pebernødder blev efterladt til de 2 små nisser, Tit og Tot. Tit og Tot gik straks i gang med at finde elever på Marselisborg Gymnasium, som kunne hjælpe med at redde julemanden og ikke mindst julen. Den såkaldte bande bestod af den kække Jack, den hårdarbejdende Ludvig, de 2 venner Sabine og Puk, og ikke mindst den feminine Benjamin. Hvad der videre skete er endnu et mysterium. Det er Elise, vi har fået. Kig på den. Så julemanden er fanget, eller? Julemanden er fanget, men vi ved ikke mere. Det er sgu lidt noget lort. Vi ses! Ja. For helvede, det er noget lort med ham julemanden, hva'? Skulle vi ikke se, om vi kan få reddet julen på en eller anden måde? Altså, er nogen af jer, der har nogle gode idéer? Nu kommer jeg lige selv til at tænke på noget her. Der står jo pebernødder her. Tror I ikke, at det er en pebernøddefabrik, der har stjålet julemanden? Der vil jeg lige sige noget. Altså, jeg synes, at vi skal tage ind på G-bar og kigge, fordi altså, nu er jeg jo ved at kigge med. Det kan du lige så godt glemme det der. Det synes jeg er en rigtig dårlig idé, du kommer med der. Skal vi ikke i stedet for pebernøddefabrikken, fordi det må være den mest naturlige, sådan logiske måde at tage ud til en pebernøddefabrik, ikke? Jeg har en plan. Hvad med, at vi kigger på skolen? Oh my god, det er en fabulous Jeg kom lige på jeg kom lige på en anden idé her. Nu, når vi lige snakker om skolen, så tænkte jeg, skulle vi ikke tage ud og kigge på skolen? Ja, jeg siger det. Jo, men det er en god idé. Endnu bedre idé. Endnu bedre idé. Hvad med at vi lige deler os op alle sammen? Så går vi rundt, og så får vi hurtigt gennemsøgt skolen. Så tænker jeg, det kunne være en god idé. Ja, men hvad tager du? Går du så bare ned på pigetoilettet med det samme, eller hvad? Nej, jeg tror faktisk, jeg tager toilettet. Vi spiller hvad? Afsted. Oh my god, jeg håber, Nikolaj Bussum er der. Han er så fabulous. Hvor blev han af? Hvor blev han af? Lugter lidt af risengrød. Hvad kan det måske? Rudolf! Rudolf! Hjælp! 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 Oh my god! Oh my god! Oh my god! Er der nogen, der har fundet ud af noget? Du sidder højt på stedet. Har du siddet der hele tiden, eller hvad? Jeg har faktisk lige bevist, at vektorer de er omvendt proportionelle med integraler. Nå, men Oh my god! faktisk er rimelig ligegyldigt lige nu. Kom her, så Hold op til den her. er det ris. Det er risengrød. Er det ris? Det er ikke ris. Nå. Oh my god, det er sådan en fabulous ret. Rigtig juleagtig. Har julekalenderen nået sit lavpunkt? Hvorfor stiger Sabine så blankt på Jack? Lugter Puk virkelig så slemt? Har rengøringsmanden taget julemanden? Og hvad er det for en mystisk kælder, som julemanden bliver holdt fanget i? Følg med i morgen.